Goddag. Nu vil vi godt fortælle lidt om noget juletræer og noget pyntegrønt. Hvordan er alle de her juletræer havnet her? Det er fordi ham ejeren her, han har købt en planteskole. Og planteskolen, de henter frø fra nogle træer, de har rundt omkring. Og så planter de dem i en pot. Og så efter cirka 2 år, så kan man så købe det. Og det her træ her, det er næsten lige blevet plantet. Og det har fået 2 vækstsæsoner. Så er det i den størrelse her. Og efter 2 vækstsæsoner, 1 til 2 vækstsæsoner mere, så er det oppe i den her størrelse. Så skal man klippe lidt i den, fordi så får de den rigtige facon. Og så efter yderligere 1 til 2 vækstsæsoner, så er de oppe i den her størrelse. Hvad hedder det slags træ der? Det her træ, det er et nordmandsgran. Og det er det 4 ud af 5 danskere, de bruger til juletræer nu om dagen. De bruger det også til at klippe gran af. Og Nobelisen, som en af vores, det vi klipper mest gran af, det bruger de også. Og hvad så med det er brugt førhen i tiden? Førhen i tiden, der brugte man det her, som er et rødgran. Der brugte man det til juletræer og pyntegrønt. Men det fandt man, det var der sådan en klog mand, der hed Alexander Rum. Han fandt ud af, at det her nordmandsgran, det var meget bedre egnet til juletræer. Fordi det kan holde nålene i længere tid, og det ser også flottere ud. Det fordel for det her, det prikker af helvede til, og så taber det nålen lige snart det kommer ind i huset. Og hvad så med det her slags træ? Hvordan kan det være, at det har sådan en høj top? Hvis man kigger rundt, så har alle juletræerne generelt en høj topskud. Det er fordi, at de står på noget jord, hvor der er meget næring i, og så sætter de langt mellem topperne. Men så kan man tage sådan en tang, og så kan man klippe her, fordi det reducerer vækst og vand til toppen, og så bliver det ikke nær så højt. Hvis man ser på sådan et træ som det her, det er meget åbent, sådan her, det er meget åbent. Og det er fordi, at toppen den er for høj, så bliver det mere åbent, og så bliver der længere mellem de her krans. Og så er det sværere for sælgeren at sælge det. Hvornår er træerne så klar til at blive solgt? De er typisk klar til at blive solgt efter 6 år, så tager man størstedelen af den. Og det her, det er cirka 91 cm højt, og det har fået en 5-6 år. Og vores største salgskunde, det er Tyskland. Det er dem, der køber størstedelen af vores juletræer. Men også Polen, Frankrig, Norge, Sverige køber meget. Og så kommer Tyskland og polakkerne og alle dem, de kommer og sætter sådan nogle mærker her på de træer, de godt tænker sig. Og så et stykke tid efter, så kommer de og skover dem med deres lastbiler og pakker dem ind i lastbilerne. Og så kører de dem til Polen og Tyskland, og hvor ellers de sælger dem så sælger de dem så lidt dyrere i det land. Når de kommer og henter alle træerne, kommer så ikke et stort CO2-udslip? Det er rigtigt. Når de kommer fra Tyskland og Polen, så det er det meste af den CO2-udslip, der er i Danmark. Det er når polakkerne og tyskerne, de kommer og henter juletræer med deres lastbiler. Det er det meste af den CO2-udslip, der er. Og så skal vi kigge på sådan noget som udviklingen fra fortid til nutid. I fortiden, der vil man godt have sådan nogle store rødgrantræer her til at stå inde i huset og sådan noget. Det vil folk ikke mere. De vil hellere have sådan nogle som dem her. Det er så nordmandsgranen igen. Det er den rigtige størrelse. Det skulle måske være lidt højere. Det er det folk, de vil have nu om dagen. Så. Men nu kan vi ikke koge mere, så vi holder. Men hvad så med... Nej. Nå ja, der var lige en ting mere. Hvordan kan det være, at det træ der, det ser sådan gult-agtigt ud? Hvorfor det er gult? Ja. Her, der kan man se, det er meget gult, og det er også ved at tabe nålene. Det er fordi, der er noget kraft, der har ramt det. Så taber det nålen, og så kommer det til at se sådan lidt slatten ud. Det er noget svampesygdom og noget kræftsygdom og små biller. Det er ofte de sygdomme, der er årsagen til, at det kommer til at se sådan her ud. Og det, der gør, at det ser sådan her ud, det er fordi, der har været svamp og kræft i det. Og så sælgeren, han har så sprøjtet det med noget.
så det kan komme så over det igen. Det er ved at komme så lidt bedre over det, men det er ikke helt godt endnu. Hvor meget eksporterer Danmark om året, sådan cirka? Danmark, de eksporterer cirka 12 millioner juletræer om året. Det er det, de eksporterer til de fremmede lande. Så sælger man så også yderligere juletræer og pyntegrønt i Danmark. Hvis man lægger det hele sammen, pyntegrønt og juletræer, så er der cirka en indtægt for de danske juletræs- og pyntegrøntsejere på 6 millioner kroner. Det er cirka det, de tjener om året. Det var, hvad vi havde. Farvel.